Hvor glad er du for arrangementet at raceopdele på en skala fra Beyoncé til Taylor Swift? Den officielle Pride er aflyst. Til gengæld er der nogen her på Nørrebro, der arrangerer en parade. Med den regel om, at de brune skal gå forrest, og de hvide skal gå bagerst. De regler vil jeg gerne blive lidt klogere på. Hvis Michael Jackson var her i dag, hvor skulle han så stå? Den er svær, ikke? Der er altså nogen i den her farve, der stiller sig blandt dem, der er i den her farve her. Jeg forstår det ikke rigtigt. Den her Pride, den er jo opdelt efter hudfarve. Er det fordi, du er træt af din hvide kæreste, siden du er her i dag? Nej. Altså, jeg er selv brun og homoseksuel, og jeg ved ikke, hvor jeg skal stå. Er det fint, det her? Er du ikke for hvid til at stå her? Om bag køen, makker. Kunne du godt tænke dig at blive bedre til at kæmpe for, at brune mennesker kan komme forrest i dagligdagen? Ja. Så glæder jeg mig virkelig til at springe dig over i køen i Netto næste gang. Jeg ved ikke, om det er sådan, det fungerer, men jeg forstår stadig ikke de her regler her. Hvor fuck skal jeg stå?